Her sidder Henning, som gennem en periode har været sygemeldt fra sit arbejde med stress. Her sidder Sonja på det jobcenter, som skal hjælpe Henning tilbage i sit arbejde igen. Når Sonja skal hjælpe Henning, så er det vigtigt med et godt samarbejde og en fælles forståelse for Hennings situation og muligheder. En Duca-sygemelding er et screeningsværktøj, der i samarbejde med sagsbehandler og borger skal sikre, at Henning får den bedst mulige indsats, så han kan vende tilbage til en hverdag med glæde, overskud og energi til at gå på arbejde igen. En Duca-sygemelding starter hjemme hos Henning. I trygge omgivelser og med tid til fordybelse skal han nu besvare et grundigt spørgeskema. Ud fra Hennings besvarelse genereres der nu en konklusionsrapport. Den skal give et billede af, hvordan Henning vurderer hans eget helbred og situation i en bredere forstand. Rapporten kommer ligeledes med anbefalinger til mulige indsatser, der kan være behjælpelige for Hennings udvikling. Rapporten er blevet genereret ud fra en database med 5.500 andre besvarelser, der efterfølgende er blevet analyseret af førende forskere på området. Den færdige rapport sendes nu automatisk videre til Sonja, der allerede inden første møde med Henning har en kvalificeret forforståelse for hans situation. Henning og Sonja mødes nu for første gang. Henning starter med at fortælle om sig selv og hvordan han oplever sin situation. Sonja følger op på Hennings udsagn, og ud fra konklusionsrapporten er det nu blevet tydeligt, hvilke indsatser der er nødvendige for at hjælpe Henning. Henning starter nu et forløb med stresscoaching. Det giver ham de rette værktøjer til at føle mere overskud og glæde i hverdagen igen. Efter forløbet med stresscoaching er Henning nu igen parat til at blive integreret på arbejdspladsen igen.